altså det jeg håbede allermest på, da jeg valgte den her workshop, det var, at vi kunne lære at bruge vores hænder og lære håndværket herude. Jeg synes, det er sindssygt spændende at komme til at prøve at bygge i en til en. Og så det, at vi har nogle virkelig dygtige mennesker til at hjælpe os, som sætter os ind i det her håndværk, det er bare helt fantastisk. Og det er jo sket, altså. Det er så fedt. Vi sidder rigtig meget med Ryan over og sidder og kigger i en computer i mange måneder op til det her projekt, vi lavede tidligere og sådan nogle ting. Og så er det egentlig, jeg tænker bare, at det var fedt at komme ud og smide noget træ sammen og grave lidt i jorden og bygge med nogle ursten. Altså, det er jo ikke meget, vi gør sådan nogle ting på de fleste units. Så det var egentlig bare, det jeg tænkte, det var sådan et fedt pusterum, vi har fået. I hoped actually that we are going to go with some very like a simple or a traditional Nordic wood construction methods to just learn something about it, how to handle wood which is not which hasn't been like prefabricated for a long while, just like the very basic. Altså det foregår lidt anderledes end jeg havde regnet med. Det vi lærer på skolen, det er jo at tænke det meget igennem, før vi begynder at rent faktisk gøre noget. Men det der sker herude, det er, at vi gør det nærmest, før vi tænker, og så finder vi ud af det undervejs. Jeg synes, det har været rigtig godt. Jeg var faktisk lidt bange for, da vi kommer ud, at det ville være sådan, at håndværkerne de bare tog over, og så vi stod og bare kiggede på, fordi de ikke synes. Men de har været så gode til bare lige at komme hen og rette på en og sætte en i gang. Og man har bare fået lov til at virkelig få fat i materialet, og altså, der har slet ikke været noget af, man lærer utrolig meget. Altså, jeg er gået fra nærmest ikke at kunne save noget over til at være ude og fælde træer ude i skoven, og kunne afbakke træ og mure op og sådan. Så det er virkelig, det har virkelig været spændende, og det er utrolig dygtigt. Man lærer enormt meget af det. I think they are special craftsmen, so like also they were introduced, or they introduced themselves the way that they are really like what we are doing here, building with natural material, is what they like doing, and that what also like makes the atmosphere, and it's also like creating a special work dynamic. And because they really like what they are doing, it's really what they are into. So that's nice. I think you can learn a lot from them. They are cool dudes. Man har jo ikke lyst til at tage hjem, også selvom det er blevet koldt om aftenen efterhånden, så tænder vi jo bål og fælles mad, og der er musik at spille, og masser af øl. Så det har også været skide hyggeligt herude, ikke? Så det er bare sådan, det er en kombination af hårdt arbejde, man sover godt om natten, og så samtidig så er det, synes jeg, fået mega godt spil. Jeg kan også godt lide, når de også pæne unge arkitektstuderende i vores rene tøj kommer ud og ligesom får lidt jord under neglene, og spiser lidt af beskidt tallerken. Det tror jeg ikke, der er gået for noget nogen for. Nå, fedt. Og det fungerer jo skide godt, at vi både kan sove indenfor og tænde for brændeovnen, og man kan sætte et telt op. Og så skal der jo ikke andet til end en skål havregrød og en kop kaffe, og så kan vi komme ud og arbejde. Det er jo lidt langt fra skolen i Aarhus, men det, at vi kan være herude og også lære hinanden bedre at kende, det er også fedt. Og specielt når man arbejder sammen om et projekt, så altså det er også en rigtig god mulighed for at lære hinanden bedre at kende. Det synes jeg fungerer rigtig godt.